Velkommen til de utrolige og kommet til fordag, som vi skal have tænkt ud af at få et windbad. Du har mulighed for at møde Judix og jeg i efterårsferien hos Geek. Den 18. oktober holder vi nemlig et meet and greet hos Geek fra kl. 12 til 15. Adressen er Geek, men den to kolding. Kom forbi og hils på en autograf og få taget et billede. Glæder os sindssygt meget til at hilse på alle sammen, der kommer. Er du ny, håber du lyst til at abonnere det gratis og kunne være mega fedt. Hvis du selv skal have de utrolige skins i item shop, så husk at bruge min kode, altså GoenJay. Tusind tak til alle, der bruger den. Og du kan som altid tænke mit sindssygt fede merch ud på GoenJay.dk. Så skal vi altså snakke om den nye opdatering, fordi der også kommer noget laser-ting derovre, som jeg også skal vise jer. Men først skal vi lige ned og loot op hernede ved Grimgate. Der har altså taget Elastic-fin på fra de utrolige. Og udover hende, så har vi to andre skins, så vi har altså tre skins i alt. Der har vi altså Frozen, og så har vi her utrolige, og så er det hende her. Altså de tre skins, der er. Og hvis du skal ind i item shop og have skinsene, så vil jeg sætte stor pris på at sige, jeg bruger min kode, reklame for min kode. Tak til alle jer, der støtter mig, og jeg har en rimelig god landing. Jeg er ikke den eneste lander her. Altså et par stykker andre, synes jeg så hende hernede bagved. Der. Det var første kæld. Er der andre heromme? Det må der næsten være. Jeg tror nemlig, der er landet to her. Mindst. Men det må være på et andet tidspunkt, vi finder dem. Vi skal så lige kigge hernede og se, om vi kan finde nogle andre test. Så lige få på vores big shield her. Snup SMG'en med. Så vi har lidt flere våben. Der var shotgun. Jeg kan også se fodtrin nu. Det må være herinde. Eller hvad? Det der. Kom så. Jeg fik gå væk. Okay, sådan der, det var headshot. Super. Så der er shockwave sammen med. Men der tror jeg også, hvad vi kan bruge. Okay, udmærket. Så lige stop de her to shieldtønder. Så er vi i fuld liv. Så spørgsmålet bare, om vi egentlig skulle tage hen til... den er lilla. Bare skal tage hen til ref nu. Det kunne måske godt være. Er vi her? Ingen jetpack. Jo. Så der er en til test. Heller ikke nogen jetpack. Kan vi få en jetpack måske? For shockwaves, men sidste test. Altså god test. Der var heller ikke noget. Så har vi den der shockwaves. Der har vi altså fuld af dem nu. Så jeg tror bare, vi tager ind til Raft og se, hvad der sker. Skud heroppe. Jeg skal altså lige tjekke ud først. Lad os se. De fejler der. Nice headshot. Nej, tæt på. 78. Det var endnu et kill. De to hurtige kills, inden turen går ud til Raft bag mig. Og der er to splashes. Det er ikke helt nok. Den der striker, den overvejer også at tage med. I stedet for Stark Industries. Skal jeg gøre det? Jeg tror, jeg gør det. Så ind i bil igen. Så er det altså direkte derud. Og jeg tror ikke, medaljen er taget. Nej, det er den ikke. Men der må helt sikkert være nogen derude. Du skal altså lige passe en lille smule på. Jeg kan i hvert fald se en jetpack. Lad os prøve shockwave. Yeet. Synes, jeg så en derovre på den anden side. Altså to, der bygger. Jeg shockwave derovre. Yeet. Så. Nice. Det var dejligt nemt. Nu kommer der en til, tror jeg. Så tager vi den der med. Så vi også jetpack. Så kan vi gøre sådan, så vi udholder jetpack og shockwaves. Det kunne så være meget sjovt, tror jeg. Så er der måske en hernede. Tror jeg lidt, der. Yep. Vi vil i hvert fald bruge jetpack nu. Jeg har pludselig og gemmer dig. Yep. Det er det faktisk. Hvor skal du hen? Ej, du ramt hårdt. Yeah. Jeg skal altså efter dig. Jeg har set dig, makker. Det får du altså ikke lov til, når jeg er her. Det er en ting, der er helt sikkert. Så tager vi lige en gatekeeper. Så tror jeg da nok, at vi skal have Emma ud nu. Lad os se, om hun går rundt hernede. Eller hun stadig sidder stille. Godt lige, hun stadig sidder ned. Det gør hun. Så skal der så bare have lasers nu. Der kommer en ny en. Ramt hårdt. Det var lige Eminem, der skulle kigge forbi. Hvor er han så taget hen nu? Er du måske herinde? Det kunne det godt ligne. Ramt hårdt. Det var endnu et kill. Altså så mange NPC'er her. Lad os lige få fjernet nogle af dem. Og for at gøre det nemmere for os selv. Så skal vi også lige huske at få healet for de. Hvis der kommer en ny en, så er det virkelig vigtigt, at vi er klar på det. Det var Emma. Så har vi den der, den har altså et dropback på. Hvor der er luksus nok. Lad os lige få dig ud. Og så har vi Emma der. Kom så. Du skal altså ud nu. Så lader vi lige vores. Jeg får dem her. Og så. Ja, jeg fik dig. Så tager vi medaljen. Hvor den hen? Den er der. Er der så andre i nærheden? Det er en PC, der er derovre. Okay, super. Så lykkes det at få medaljen. Og vi har 7 kills, så der er stadig 32 andre tilbage. Så tager vi flugbær med. Så tror jeg ikke, der er andet, vi skal bruge. Det er bare at komme ud af sted. Det andre, vi kan fejle. Nu kommer Stark Industries ting ned. Hvad hedder det? Den der Iron Man ting. Den kommer ned her om bagved. Lad os prøve at tage til den der laser derovre. Så kan jeg vise jer, hvad det er. Der er skud den her vej her. Lad os prøve at kigge forbi. Og så er bygget lidt. Det ser spændende ud. Der er også en, der skyder hernede. Hvad ved du? Jeg ved ikke, men er du død? Så er der en derovre. Du er også færdig. Ej, så er der 25 andre tilbage. Altså bare noget gang inden her. Jeg ved ikke lige, hvad de har lavet, men...
i hvert fald blevet bygget en helt lille mat. Og det ligger bare en guldgate lige med drumlock på. Helt luksus nok. Det var da godt, vi lige tog den her vej forbi. Men lad os sætte bilen her så bare. Jeg kigger hen til den der laser ting der. Som er ret tydeligt at se uanset. Jeg får man er henne. Og så bagefter kan vi prøve at tage til bunkeren derovre. Der er en sætter på. Vandet som vi kan se i. Den her lille sø her, det er altså også forsvundet. Der er skud herovre, så det er helt perfekt. Hvor fejler I så? Det derovre ved den der timer der. Så skifter vi sæde. Jeg er klar til at laser nu. Så kører de den der. Lad os lige kigge herop. Du er helt derovre. Okay. Spændende nok. Så har han for en god chat. Så siger vi. Yeet. Jeg tror, jeg vil tage videre med shockwave der. Sådan. Jeg bevarer momentumet. Men så brugte jeg min jetpack. Og så var du ret forvirret. Så det var altså et eller kill. Som I kan se her, så er der altså en timer, der tæller ned. Og lige nu, når jeg optager videoen, så er det altså 2 dage og 11 timer, 45 minutter og 13 sekunder. Men når videoen den kommer ud, så er det altså på lørdag. Altså i aften kl. 8. Jeg er ret sikker på, at der kommer en live event. Der sker et eller andet herovre. Så hvis man er inde i spillet lørdag kl. 8, så prøver jeg altså herinde forbi. Der kommer altså til at ske sådan et mini live event. Hvad der helt præcis kommer til at ske. Altså ikke godt at vide, men det ser ud til, det er Iron Man's ting, det der. Så måske det er noget med ham at gøre med den. Nu kan vi altså vente med at finde ud af. Det skulle dernede. Det skal du lade være med. Ej, hvor så snit. Hold et til skud. 2 skud. Ja. Snupper vi lige din ting. Perfekt. Og lad os så prøve at kigge hen til en bunker. Så den, der ligger her om bagved, fordi den skulle være tættest på. Der er skud herovre, så det er helt perfekt. Og hen fejler I så, fordi nu kommer elastepin efter. Her på den anden side måske. Der er der en. Det er en kylling, der løber rundt. Det ser ret forvirret ud. Men er lige et til skud. Utroligt sådan, som jeg lige skal lade. Selvom der er et eller to skud til, at de dør. Hvad havde du så? Der var ikke rigtig noget andet end. Ja, Mats. Du vil da lige få... Jeg brugte nogen. Og lige få bygget lidt. Så lige lave nogle triple edits. Så ret godt ud. Så tager vi lige Mats med igen. Så er vi ekstra varme nu. Lad os så komme hen til bunkeren, der ligger herovre. Så vi lige kan få modtet vores striker. Det er altså meget rart lige at få modtet den. Så den har flere skud, fordi det er altså sat stor pris på. Lad os se. Er der nogen hernede? Nope. Er der ikke? Vi er fint nok. Der var Stark Industries. Der er vi her. Der er en shotgun. Så den her, der er ikke rigtig noget. Og herovre. Lad os se. Der er en til Stark Industries. Det er der en god shot af. Men lad os lige få modder vores striker, fordi det måske være ret nice. Og drop mag. Så er der flere skud. Laser. Og den der. Så er den sindssygt god nu. Og meget præcis. Så skal vi faktisk bare op igen. Vi kan da lige stoppe det der guld der. Så er vi næsten fuld guld. Og så er det ud på jagt igen. Hvor inden folk de gemmer sig henne. Det er aldrig godt at vide. Måske er det den her vej her. Lad os prøve at kigge derover. Der er fodtrin. Det var rigtig tænkt. Der. Nice. Det var du kill. Har vi altså 13 kills. Måske vi bare skulle stoppe den her bil, der holder her om bagved. Holder derved. Så går vi ind i den. Så er vi altså meget hurtigt rundt, fordi der er skud herovre. Så kan vi tage derhen endnu før. Hvis vi kun havde jetpacken. Lad os se, det skulle være her på stedet at fight. Så skulle være lige her. Så går vi ud. Lad os skifte sæde, hedder det. Nice. Det var 2 meget hurtige kills. I drive-by. Kører forbi og skyde mens. Så ret sjovt ud. Der er 80 plads i stemtøj med. Så er det ind i bilen. Så skal vi skud den her vej her. Så der skal vi altså også lige her nu. Lad os se. Så går hernede. Nu. Der er en, der er 2 alle sammen. Og så 70. Okay, det er sødt, er der det der, men jeg gør altså sådan der. Yeet. Du er altså ind i samme boks, så det var du ikke klar på. Altså, derfor er det fedt at have shockwaves med, så man både holder jetpack og shockwaves. Og hvad havde du tænkt at sære? Jeg ser, der er lidt forskelligt. Der er en, der kommer herude. Hvad skal du? Altså, ikke det der loot, du skal tage af. Men skal vi tage noget det der med? Fordi altså, en gatekeeper med 5 skud. Det tror jeg bedre, selvom den er den der mythic. Lad os bare altså videre igen. Lad os skud den der vej der. Jeg tror faktisk, vi tager lige og støvler der. Og så skal vi bare ja, afsted. Hen til skuddene. Jamen, bagved et eller andet sted. Brug det dernede. Jeg gør sådan her. Så lande og fuck hele. Lad os se. Ej, om 64. Et til kill. Det var 2 kills mere. Så er der 2 andre tilbage. Vi har altså 19 kills. Altså næsten 20 kills. Jeg skal bare lige have en mere, så de sidste 2, de må altså... Jeg er ikke nødt til stormen. Det vil være så trist. Så 20 kills med det skin der. Brug det fodtrin. Nice, der rammer vi altså 20 kills. Så er der en tilbage nu. Kan vi komme op på 21 kills? Med det her skin her fra... Ja, det er utroligt. Om det skin, der gør det, det er altså ikke til at sige. Men det føles altså lidt fedt. Gå dernede. Den sidste. Så vinder vi altså 21 kills med det her nye skin her. Det er ret utroligt. Med alt det sagt, vil jeg bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.